Tidligere spillede jeg om øl med folk i byen, men jeg gør det ikke længere, simpelthen fordi det er ikke udfordrende, og det er ikke fair. Fordi jeg har brugt så meget tid på det, at jeg i stærk modvind og med bind for øjnene og kun med en arm på bordet stadigvæk vil vinde over dem. Folk reagerer simpelthen negativt, hvis man giver dem for stor røvfuld. Så det, som regel gider jeg ikke. Altså, det skal virkelig være nogle irriterende mennesker, før at jeg gider at tage øl fra dem i byen. Men ja, så gør jeg det også glædeligt. Fodbold bliver mange set som bare sport, og det er derfor, de bliver forundret, når de så hører, at man bruger så meget tid på det. Der er simpelthen en forståelsesbarriere. Man kan ikke så udefra se, hvorfor det er, at spillet kan blive så interessant. Altså, en ting er, at folk forstår jo godt konkurrenceniveauet. Altså, alle har jo rørt ved et bord, og alle har stået og konkurreret mod hinanden. Men problemet opstår i det, at man begynder at fortælle, at man rejser, man tjener penge, man træner det selv, uden at der står nogen på den anden side. Så er det simpelthen, spillet bliver så uigennemskueligt, at de simpelthen ikke forstår, hvad man snakker om. Og at de derfor også begynder at betragte en som endnu mere nørd, end de måske gjorde i forvejen. Og jeg har den holdning, at det er fint at være en nørd, men det er der nogen, der måske synes ikke er så fedt. Svend er jeg vil nok den mest vindende spiller jo her igennem i nyere tid i hvert fald. Der er ikke mange turneringer, han ikke har stået i finalen i eller vundet siden 2007 herhjemme, og han har også lavet nogle af de absolut bedste resultater internationalt. Så har han jo selvfølgelig også slået verdens daværende nummer 1, Billy Pappas fra USA. Han er en af de spillere, der er med til at rykke niveauet hele tiden. De er jo ikke medlem af Dansk Idrætsforbund. De har nogle minimumskrav, som vi ikke lever op til, som vi ser ud lige nu. Det vil være en stor anerkendelse af hvad vi går og laver organisatorisk og hvad kan man sige, sportsligt som landshold i hvert fald, hvis de vil anerkende os som en sportsgren. Det her, det er hovedstadens bordfodboldforening. Det er Danmarks største bordfodboldklub. Vi har lige nu 500 aktive medlemmer. Det er klart, det er ikke alle 500, der er hele tiden, men over en periode på en måned, der er der ca. 250 forskellige igennem. Vi huser alle fra amatører, der kommer ind fra gaden og synes, det kunne være sjovt at spille bordfodbold, til Danmarks elite, der er hernede og træne flere gange ugenligt. Så der er en utrolig social interaktion hernede, og der er et godt flow af mennesker. Så derfor bliver det helt automatisk, hvis man har lyst til det, et sted, hvor man får masser af venner og et stort netværk. Jeg må da enormt i dag, altså hvis jeg holdt op med mit bordfodbold, ville jeg stadig komme her, fordi jeg synes, der er så mange søde mennesker, og jeg hygger mig så meget ved at være hernede. Det varierer meget fra dag til dag, fra turnering til turnering, hvordan stemningen er hernede. Om tirsdagen, når eliten er her, er det meget intensivt, og der bliver spillet meget for at vinde, og det er altså meget seriøst hele vejen igennem, fra første bold til finalen ved spillet. Yes! Ja, det er godt. Kom så. Kom. Tak. Sorry. Ja, tak. Tak. Ligesom de fleste andre, så startede jeg nede på den lokale café, hvor jeg spillede sammen med gymnasiedrengene, og jeg viste mig så at være lidt bedre end de andre. Og der var så en fra den lokale forening, der så det og hævde mig med ned i foreningen. Og så endte jeg med at vinde første gang, jeg stillede op dernede. Der er 2 elementer for mig. Jeg kan godt lide at nørde tekniske ting, som man skal gøre om og om igen, fordi at
Altså, der er nogle ting, der bare er unaturlige, som skal ind i musklerne, for at de overhovedet kan gøre det på fornuftig hastighed, niveau, præcision. Og så er der udover det konkurrenceelementet. Svend, han har en enorm vilje til at træne og blive bedre. Og det er det, der gør, at han er blevet den bedste. Fordi selvfølgelig har han talent, og selvfølgelig er han dygtig. Men der ville være andre, der havde større og bedre forudsætninger. Men Svend har et vinderinstinkt og et træningsgen, som overstiger dem langt. Og det gør, at han i dag står som mange dobbelt Danmarksmester og Danmarks suverænt mest vindende gennem tiden. Denne tur er vores, hvad skal man sige, liga i Danmark. Så det er et Odense Open, eller et Aarhus Open, Aalborg Open, Viborg Open, Kolding Open osv. Og spillerne tager rundt og spiller for at vinde de her turneringer, men også for at samle point til at komme til multibords VM, som ligesom er vores største event på året. Mine forventninger til Odense Open denne her gang er at vinde det hele. I single er jeg så godt rangeret på ranglisten, at jeg nærmest allerede har fået min invitation til Nantes næste år, men i dobbelt, der er vi pisket til at vinde. Ellers bliver det spændende. Vi ligger nummer 1 lige nu, min bror og jeg, men det kan godt blive spændende, hvis vi går hen og taber. Ja! Kom nu, mand! Kom nu! Kom nu, Niels! Ja. Jeg skyder lige ud, og jeg rammer. Fucking lort, mand. Der er med tur. Tak, kom. Vi spillede helt enormt dårligt til turneringen denne her gang. Specielt jeg, mit skud faldt fra hinanden, og jeg spillede mod en klog målmand, der satte krav til præcisionen på min skud. Og det flunkede fuldstændigt. Vi endte på en 4. plads i turneringen, hvilket er historisk dårligt for min bror og jeg. Det var meget svært for mig at acceptere også, fordi der var nogle elementer i mit spil, der fungerede af helvede til. Så det har helt klart gjort, at jeg skal på træningsbanen igen. Tyskland har et enormt bordfodboldmiljø med, jeg tror det er 50.000 aktive, enormt mange aktive, fordelt på rigtig mange forskellige klubber. Og der er så en af de klubber nede i Tyskland, der har taget kontakt til Svend, fordi at Svend er en internationalt anerkendt spiller. Det er en stor udfordring, og det er en fed udfordring for Svend. Han har været afsted en gang, hvor han klarede sig helt forrygende, så han har allerede nu, tror jeg, været investering værd for klubben dernede. Svends seriøsitet og tilgang til spillet medfører jo også, at andre ligesom kan se, hvad man kan opnå, hvis man ligesom lægger nok i det og tager turneringerne og kampene og i særdeleshed træningen seriøst nok. Det er jo unikt. Der er jo ingen andre, der nogensinde er blevet spurgt eller er blevet headhunted til at skulle spille for en udlandsk klub på den måde der. Altså, jeg kan godt mærke, at interessen for mig som spiller er en helt anden. Fra da jeg startede med at komme til verdensmesterskaberne, hvor jeg var ikke konkurrencedygtig, lad os sige det sådan, til nu, hvor jeg er en faktor og en, man regner med, gør det godt. Men sådan en hårdere af fans, der sådan jagter mig, det har jeg endnu til gode, vil jeg sige. Jeg tror, der er ret mange, der har det til gode inden for det, vi laver.